Jeg kom i en sok. Jeg er ude at handle for nylig. Og det er jo lige nøjagtigt på samme tidspunkt med en af de her kvinder, der havde glemt at få en patholder på. Og det var en voldsom oplevelse for mig. Fordi hun er virkelig tagende grejer med sig hjemmefra. Og hold da op, altså det var virkelig voldsomt. Det var næsten 4D. Så jeg kunne ikke finde ud af, om jeg var blevet en krænke, for jeg har aldrig været krænke før. Så jeg skulle nødt til lige at følge efter hende, for lige at finde ud af, om jeg var krænke. Så går vi sammen ned i frugt og grønt, og der går jeg bag ved hende. Der kan jeg stadigvæk se dem, da vi går ned i gangen. Det er virkelig noget voldsomt sager, hun har taget med. Der vender hun så også lidt hurtigt, da vi kommer ned til frugt og grønt. Der skal også lige over, der kommer lige ved. Så står vi over for hinanden og har et moment der. Og der kan man se, at hun har været til en Rasmus Seebach-koncert. Hun har fået sådan en Rasmus Seebach-t-shirt på, hvor det jo kun ralledrengens ansigt, der var. Så han så jo fuldstændig vanvittig ud, når hun gik. Det kørte jo fandme rundt. Det har jeg skrevet en sang om. Jeg får en lov. Hun er lige nøj for mig. Grete er alene med en. Der er nok at holde af. Er for en kur. Oprindelig fra Nors. Hun har den største barm på hele Tøgermors. Er husker Grete fra vi var helt unge. Og i helvede når junge. Så var Fyn når vi stod i bar. Men den var kæmpe stor. Og Grete, din er så god. Når du klemmer mig, for Grete, du er min. For Grete, vi danser rundt i ring. Det er så god, når du klemmer mig. Til de patte, og så god. De kan nå hele vejen rundt om i hovedet. Og jeg blev en smule svimmel. Jeg kan få luft, og der lå der skimmel. Men Grete, du har en god effekt. Og for mig, Grete, er du helt perfekt. Tak for i aften, Vejle. Tak for godt publikum. Tusind tak. Tak skal I have, I søde. Tak for det. Var I søde? Ha' det godt.